Uno. Goddag og velkommen til Uno. Som i dag skal handle om skizofreni. Her står Gert. Gert med det. Ja, og Gert er skizofren, og han har skizofreni, hvis det består sig i, at man tror man er en til flere personer på en gang. Og ja. Hej Gert, hvordan opdagede I egentlig, at du var skizofren? Det kan jeg egentlig ikke huske lige i dag. Det kan jeg faktisk ikke. Okay. Ja. Gert, du skulle så have en anden side af dig selv. Ja. Eller noget, du ved bevidst, hvad han eller hun er? Eller er det bare sådan noget, du... Det er bare noget, der sker. Jeg ved ikke noget om den person. Det gør jeg ikke. Okay. Men vi skal se her. Hvad læste du på? Jeg skal puste grise op. Nej, skal det? Ja, det skal jeg. Jeg skal også lige læse det på. Ja, så gik jeg afsted og puste grise op, og han sagde, det beklager jeg meget. Han håber ikke, at han skal på toilettet flere gange i den her serie. Nu er meget undskyld, men der er en lille smule ventetid på, til interviewet begynder. Gerne med te, hvad det? Ja, okay. Okay, det er virkelig et problem. Jeg tror, det er en sag fra professor Jens Olav fra Slagelse Universitet, som har speciale i skizofreni. Vi har så fået besøg af Jens her, som er professor, og Jens, kan du fortælle os lidt om, hvad det er, du egentlig kan med de her skizofreni? Ja, altså, jeg har jo flere doktorater inden for speciale skizofreni, og vi har jo fulgt Gert, man skal huske at nævne hele personlighedsspektret her, igennem længere tid, og har ligesom klarlagt et mønster for, at hvornår de her skifte sker. Og vi har ligesom kunne se, at det er, når han skal ud og puste grise op, at vi ligesom lægger mærke til, at der sker den her forvandling fra Gert til Gert, eller Gert til Gert. Og jeg har jo så en meget udviklet en god kur til det her, som vi vil prøve af. Det lyder rigtig spændende. Og Gert, du er Gert, ikke? Jo. Godt. Med te, ja. hvad? Ja. Det er dig, der skal ud og afprøve den her nye kur. Jeg har ikke noget problem med at fatte det. Ja, nu skal du bare tage det helt roligt også, Gert. Altså, nu skal du bare se her. Gert, problemet er jo... Problemet med dig jo, eller det er jo ligesom, at du skal ud og puste grise op, og derfor har den her personlighedsbalance. Og så? Og du måske ikke altid falder så heldig ud for dine omgivelser og os andre. Nu skal du bare se her, så det er meget, meget simpel medicin, så det er meget almindeligt at bruge det her, især til gamle mennesker. Skal jeg spise den, eller hvad? Nej, tværtimod kan man jo næsten sige. Den skal jo op i den anden ende. Hvad? Det er en sådan stikpille. Så det er lige, prøv at se, nu går vi lige ud på toilettet. Nej. Og så spiser så skal du lige stikke den op bag. Og så kan du bare se, du vil jo gerne af med den her. Nu skal du bare se her. Ja, det skal nok gå alle sammen, ikke? Det kan du bare, du får lige den her med, og så lover du lige, så tager du lige buksen af, og så lige op bag, okay? Ja. Du vil lige prøve det, ikke også? Ja. Ja, så tror jeg vist, den kommer på plads. Det var godt, Gert. Ja, Min rømme. ja, det er lidt sikkert, at Gert er stadigvæk Gert. Ja, det er godt. Jamen, lad os se, om det ikke er hjulpet. Efter et par dage, eller hvad? Okay, vi vender tilbage til... Det kræver et par dage, så... Ja, så vender vi tilbage til Gert her om noget tid, og ser, hvordan han så har det. Ja, nu er det så gået et par dage, og ja... Ja, der er bare gået 4 dage. Ja, der er gået 4 dage. Gert, hvordan har du det egentlig? Nej, ikke sådan. Ikke så godt. Du må gerne sætte dig ned. Nej. Okay.
Så pointen med den her, det var så, den der kode var så, at... Anna, du kan ikke komme på landet! Du må ikke komme på landet! Nej, Kira! Kira! Ej, nej, med helt træt på gulvet! Ej, du må ikke gå på... Okay, jeg tror vi cutter her. Vi skal cutte her. Det skal ikke med her. Og vi ved ikke, hvad der er sket. Kira er på toilettet, og... Kira, kom ud! Kira, det var det godt at se dig! Hvad der skete? Du er her? Eller... Jeg hedder Flemming. Jamen, det virker jo som om, at Gert eller Flemming Gert er blevet kureret på en eller anden måde. Og om ikke andet kan vi se, at der er sket en harmoni mellem hans personlighedstræde. Det er virkelig godt faktisk opdateret. Tillykke med det, Flemming. Ja. Hvis der er nysgerrig for at se, hvad der egentlig er sket herinde, fordi... Der er sket meget. Ja, det kan jeg jo se. Men det er jo en sjov konsistens, det har jeg. Det var godt at gået lidt galt her, men... Ja. Jamen, jeg tror, vi har sådan en sag, en opklaret sag her. Uno. Meget tak for hjælpen, skal vi så sige. Ja, det var så slut for Uno for denne gang. Gert, eller Flemming, blev kureret, og professoren fik noget at spise. Og vi vender tilbage næste gang med et nyt tema, samme tid, samme program. Husk at slå over. Uno. Det undrer mig, du stadig er